Kan du lige vente til jeg... Nu kan du sige det. Få den væk, mand! Ja! Det griner. Jo. Hvad tror du, jeg filmer? Der er en hest. Lyk, Daniel, Butling er efter dig. Det kigger på mig. Jeg dør i morgen. Er det ikke rigtigt? Skal vi ikke sige os tættere på? Nej. Der er en motherfucking hest. Lyse til ham nu. Hvad er der sket med Gopper? Det er altså en hest. Gopper står derovre. Skal vi ned nu? Nej, det er sådan her. Nej, det er rigtigt. Jeg har pause til 5 minutter. Hallo, jeg skal ikke lave agtig tilbagetrækning. Jeg vil ikke være alene. Hvorfor er der en hest? Ja, det må du ikke spørge mig om. Kan du, Jesper, forklare os, hvorfor der er en hest? Det er sådan her. Kan du, Gopper, forklare os, hvorfor du er så stor på mit kameraskærm? Der. Kan du forklare os, hvorfor der er en hest? Eller hvorfor du lige pludselig er blevet så... Hestebøffer! Woo! Det var til over, hvis I ikke var i tvivl om det. Der er en hest, og jeg kender ikke nogen af dem, der står deroppe. Snyder!